et eller andet sted skal det nok være. Liv? Altså sådan mennesker, eller bare sådan der Ikke en mennesker. Men et eller andet form for liv. Okay. Ja, der er nok noget andet liv. Hvorfor skulle vi være det eneste i hele universet? Ja, Det tror jeg ikke på. Vi kan bare ikke nå derop. What do you think is outside of our galaxy? What Like do I others. think it's outside our galaxy? Yes. Nothing. Like, Well, more galaxies, I don't know. okay, or life or something. Do you think there's life? There's life. Well, they have found the other day some particles in one of the balloons that we humans put in the stratosphere. And there were some micro particles that they were not from the Earth. Okay. So that could be- there must be something. Hvis du forestiller dig, hvad tror du så, at der er et andet liv, eller tror du bare, at det er bare os? Altså sådan ud fra en videnskabelig tilgang til det, så tror jeg på, at der er nogle, hvad kaldes som primitive livsformer. Ja. Men hvis du spørger, om du tror, at sådan nogen som os er et eller andet sted, så tror jeg ikke på det. Okay, så du tror ikke, der er mennesker? Nej, altså vand og brint og ilt og oxygen og alle de der ting er jo fundet på Mars og alle mulige andre planeter. Og i en eller anden udstrækning, så tror jeg over milliarder, så har der måske været andre livsformer, men slet ikke i form af os eller aber eller andre dyr. Det var et stort spørgsmål. Altså, vi kan starte med, tror du, der er liv derhen? Altså, tror du, der er en Udover på jorden. Ja, altså bare andre galakser eller steder. Det er næsten, jeg synes næsten, det er svært at forestille sig, at der ikke er det. Fordi Okay. det er så kæmpestort, Ja, og man ikke aner, hvad der er. det er Så hvorfor skulle der kun være sket et Big Bang på jorden? men også i andre galakser. Ja, Ja. at det kunne da sagtens være, Ja. at der var sket et eller andet. Ja. Men det er også lidt, altså det er svært at tænke så langt, Ja. Men, at der skulle være nogen, der ligner os et andet sted. men kan du også forestille dig, at der er sådan ligesom huse og alt sådan teknologi og sådan noget? Nej, det tror jeg ikke, der er. Okay. Det er næsten for... Præg. Det er næsten for stort. Det tror jeg ikke, men det kan da godt være, at der er vand, og der er nogle levende organismer, eller Det er rigtigt. et eller andet, som bevæger sig, eller... Men jeg tror ikke på, at der sådan er UFO'er og rumvæsener og sådan noget. Jeg har i hvert fald svært, men jeg tror måske, der er en eller anden form for liv andre steder. Ja. Det kunne det måske godt være. Det er rigtigt. Og hvis det hele bare er uendeligt, hvad er det? Hvor ender det så? Hvor ender det? Ja. Jeg kan ikke have det i mit hoved. Ja. Det er Jeg kan ikke forholde mig til det. Ja.